München, hvor Hans Nielsen blev verdensmester. Og vi er sprunget til heat 2. Jeg kan da lige hurtigt se, hvordan det gik i heat 1. Ja, der fik Simon Wick, VM-sølvvinderen, 3 point. Der var 2 point til englænderen Simon Cross. Der var 1 point til svenskeren Per Jonsson, mens Brian Karger, det nye danske håb, skuffende måtte nøjes med 0 point. Men de skal se nu er heat 2, og her har de manden, der frem for nogen tørster efter revanche, Erik Gundersen. Erik Gundersen, som jo meget skuffende måtte nøjes med en 4. plads ved VM i München. Havde Eriks motor ikke sat ud, altså var det nu givet blevet til en sølvmedalje. Men når man har vundet 17 VM-titler, ja, så er sølvmedaljer heller ikke meget værd. Erik ville have den VM-titel igen, som han jo har siddet på 3 gange tidligere. Men det bliver svært i aften også for Erik Gundersen. Og sådan ser det ud i det heat 2, han skal ud med. Altså Erik Gundersen, rød hjelmfarve på inderbanen. Så er der amerikaneren Ronnie Curry, også med i VM-finalen på bane 2 i blå hjelmfarve med hvid. Er det en ung, håbefuld dansker. Det er Jan Stegmann, kører til daglig for Wolverhampton i England. Og på yderbanen er det en af de bedste danske amatører, Ole Hansen fra Fjeldsted. Her er den blå hjelmfarve, amerikaneren Ronnie Curry fra USA, som blev nummer 14 i VM-finalen, scorede 4 point. Ronnie Curry, som de måske så på TV2, måtte en tur i barrieren, den der med hovedet først. Det er sikkert ikke særlig sundt, men Ronnie Curry er frisk igen. Han har i det hele taget været lidt af en ulykkesfugl. Ronnie Curry har brækket sit håndled ikke mindre end 3 gange ved Speedway inden for de sidste 2 år. Men en af de kører, som amerikanerne håber på, kan løfte arven efter legendariske Bruce Penhall. Her med nummer 6, Jan Stegmann, kører som sagt for Wolverhampton, men har fået sin Speedway-opdragelse netop her i Boyens. Men i det her heat, det er et relativt blødt heat, der skal Erik Gundersen vinde, hvis han skal true Hans Nielsen i aften. Og det er Erik Gundersen bedst fra start, helt suverænt fra inderbanen. Så er det Ronnie Curry i den blå hjelmfarve på andenpladsen. Og så er der hård kamp om 3. pladsen. Det er foreløbig Jan Stegmann. Men her har vi Erik Gundersen. Erik Gundersen, Ronnie Curry, Stegmann og Ole Hansen sidst. Ronnie Curry, som vi netop omtalte som ulykkesfugl, er uden for billedet. Han er motorcyklen, men han er kommet op igen, så løbet kan fortsætte her, hvor føreren er ude på sidste omgang. Undskyld. Det sidste var det. Nu skal jeg gå under på sidste omgang. Det viser det gule flag. Startmarshal viser det gule flag for sidste omgang. Og en meget overlegen Erik Gundersen får 3 point der. Så er der 2 point til Jan Stegmann, og så er der 1 point til Ole Hansen. God start for Erik Gundersen her på VM-revanchen i Boyens. VM-revanchen har jo nu i 15 år været arrangeret af Se og Hør og Boyens Speedway Center, og det er som altid et kanonflot felt, man har fået samlet. Faktisk mangler man kun Jeremy Doncaster, manden der vandt VM-bronze, men han havde for længst lovet sig væk til et andet arrangement. I billedet den regerende, nybagte verdensmester, 29-årige Hans Nielsen fra Brovst. Og Hans Nielsen, ja, han sagde inden løbet, at ganske vist var det en revanche, men den havde han bestemt ikke tænkt sig at forære nogen, for der er jo også en kæmpe præmiesum at køre om, og det kan virkelig sætte en professionel idrætsmand som speedway-kørende op. Faktisk er det den største præmiesum, der har været nogensinde på dansk grund. Kørerne kæmper om præmier og kontanter for i alt 250.000 kroner. Men Hans Nielsen, nybagt verdensmester, skal altså op imod, ja, det skal vi lige skynde os at sige, det har vi ikke kunnet få ret i vores grafik. Der er ikke nogen kører på inderbanen. Andy Smith er styrtet i går og kommer ikke til start, så vi får kun 3 deltagere i det her heat. Altså Hans Nielsen med blå hjelmfarve, Jimmy Nielsen med hvid hjelmfarve og Troy Butler, Australien, i gul hjelmfarve. Det er Hans
Hans Nielsen først ind i første sving. Så er det Troy Butler, der forsøger udenom og går forbi Jimmy Nielsen. Det lykkes ikke. I første forsøg i hvert fald. Her Hans Nielsen presses af Jimmy Nielsen. Der skulle ellers være muligheder for overhalinger på banen her i Vojens. Den er blevet vandet godt. Der er rimelig godt bid på den. Men nu er det heller ikke hverdagskost at overhale Hans Nielsen, når han først kommer i spidsen, som han er her på vej ud på den sidste omgang. Faktisk kan jeg ikke mindes, hvornår Hans Nielsen er blevet overhalet nogensinde, når han har taget spidsen. Det bliver han i hvert fald heller ikke i dette heat, hvor der er 3 point til Hans Nielsen, 2 til Jimmy Nielsen og 1 point til Troy Butler fra Australien. Troy Butler fra Australien, der jo det er nummer 13 i VM-finalen i München med 4 point. Her ser vi det igen. Der er perfekt lige omkring 10 cm af Hans Nielsens forhjul oppe. For perfekt bid. Tæt på den hvide inderstreg. Herlig svingteknik og et sikkert 3 point til Hans Nielsen i sit første heat. Med vest nummer 5. Klassiske hvide køredragt. Erik Gundersen. Detroniseret verdensmester, som tørster efter revanche i aften, klar til sit andet heat. Erik Gundersen vandt jo sit første heat. Jeg skal lige skynde mig at sige, at vi er sprunget 4. heat over, og der var der 3 point til Kelvin Tatum, der var 2 til Roman Matusek fra Tjekkoslovakiet, 1 til Karl Meier fra Vesttyskland, mens danske Bo Petersen blev ekskluderet, blev udelukket på grund af et styrt, som Bo selv var skyld i. Men Bo Petersen får chance for at revancere sig allerede i 5. heat, hvor han er på inderbanen i rød hjelmfarve. Den 31-årige Bo Petersen, der jo nu kører for Frederikshavn. Her i gul hjelmfarve er det Jimmy Nielsen fra Sverige, står på 2 point. Kan altså absolut true Erik Gundersen i det her heat, og det samme kan i blå hjelmfarve Simon Cross fra England, holdkammerat med Gundersen i Cradley Heath. Her har de inddelingen, baneinddelingen. Bo Petersen har haft lidt problemer i den sidste tid, og ellers haft en fin sæson i Superligaen, ligget og scoret omkring 8-9 point masser af gange, men i sidste match mod Esbjerg, der scorede Bo Petersen kun 3 point, og så eksploderede her sit sidste heat. Gundersen i hvidt på jagt efter de mange præmier her i VM-balancen. Gundersen bliver klemt Simon Cross, men går alligevel flot ind. Jeg tror Simon Cross rammer Gundersens baghjul, men bevarer balancen. Gundersen i flot stil. Banen er blevet vandet nu, så der er meget mere bid på den. Og der er hård kamp nede bagved, hvor Bo Petersen nu er kommet op på 3. pladsen. Undskyld, Jimmy Nielsen op på 3. pladsen. Omgange her, hvor Erik Gundersen fører foran Simon Cross og Jimmy Nielsen fra Sverige. Sidste omgang. Det er Gundersen virkelig opsat på at vise, at det var kun et motorproblem, der holdt ham ude fra sejrskamlen i München. Det er der 3 point til Gundersen, der er 2 point til Simon Cross, der er 1 til Jimmy Nielsen, og der er 0 point til Bo Petersen. Tak for kampen, siger Erik Gundersen til sin holdkammerat i Cradley Heath, Simon Cross. Her får vi starten. Læg mærke til, hvordan Erik i den hvide hjelmfarve her allerede begynder at skære ind, men Simon Cross svarer godt igen. Gundersen, der burde der egentlig have været plads til Bo Petersen, men han har slet ikke drift nok på cyklen fremad drift der, så Gundersen kan gå alene og køre de 3 point hjem uden problemer.
Erik Gundersen fra Danmark. Altså hvid hjelmfarve Brian Carter fra Danmark. Med billedet af dødemandsknappen, der bliver spændt på der, den snor, der i det øjeblik køren ryger af, ja, så rykker den af fra gassen, så motoren sætter ud, så man undgår, at køren bliver slet bevidstløs med rundt af banen. Speedway kan være farligt nok endda. Ja, der ser vi med den gule hjelmfarve Jan Stegmann fra Danmark, her med nummer 6, på vej ud til sit andet heat. Stegmann fik 2 point i sit første heat. Ganske flot af den 23-årige kører, der tjener sit daglige brød i Wolverhampton, men kommer her fra Boyens. Har fået sin Speedway-barndom i Boyens. Og det heat, vi skal se her, ja, der er kun 3 kører med, for Andy Smith fra England kører for Bradford til daglig, har meldt afbud med meget kort varsel, kom til skade ved et styrt og kan ikke stille op i aften. Men med er med nummer 2, Brian Carter, som vi har her i billedet. Startede skuffende i sit første heat, aftens første heat med et æg, 0 point. Sidste plads til Brian Carter, der kører for Swindon, men jo også arbejder i såvel Sverige, Vesttyskland og Danmark, hvor han kører for Fredericia. Carter er med fra Fredericia på søndag, hvor Fredericia kan forsøge sig endegyldigt og sikre sig det danske mesterskab i Speedway. I øvrigt en match, som de kan følge på TV2 søndag eftermiddag kl. 16:30. Men her er heat-inddelingen til heat 6. Kelvin Tatum med inderbanen i rød hjelmfarve vandt sit første heat, har 3 point. Carter med 0 og Jan Stegmann med 2. Og Jan Stegmann her er nok opsat på at vise, at han er mindst lige så god som Carter, for Stegmann er blevet vraget til det danske VM-hold til fordel for blandt andet mere Carter. Men det er Kelvin Tatum, og så er det Stegmann, der forsøger udenom helt ude i yderbanen. Kelvin Tatum i rødt lukker godt af for Stegmann, og Carter skubbende ned på en tredjeplads og forsøger Carter indenom. Går forbi der Brian Carter. Der er lidt af den, vi har set Brian Carter tidligere i år. Stegmann cykel stejler. Måske er Carter blevet sat op nu i sit 0. Lad os håbe det. Jagter Kelvin Tatum nu. Det er godt kørt, det der af Brian Carter. Kelvin Tatum røg af cyklen, da han kørte for Coventry i onsdags. Match mod Bradley Heath med Erik Gundersen. Her afviser Kelvin Tatum i rødt. Carter, der nu forsøger indenom. Sidste chance. Godt kæmpet af Brian Carter, men med et Jules forspring bliver det altså 3 point til Kelvin Tatum, Englands bedste speedway-kører. Der er 2 point til Brian Carter og 1 point til Jan Stegmann. Ser vi starten mellem de 3 kører. Se hvordan Tatum går langt ud i banen, tvinger Carter til at lave en lille fejl, og det udnytter Stegmann med den gule hjelmfarve til at straks at køre ind og tage linjen foran Brian Carter. Så forsøger Stegmann udenom, om han også kan komme forbi Tatum, men Tatum har set det og kører langt ud i banen og lukker af for danskeren. Hans Nielsen ud til sin anden start. Han vandt den første helt suverænt, men det bliver ikke så let for den nordjyske verdensmester i dette heat, for der skal han blandt andet op mod Simon Wick, holdkammerat i Oxford, men VM-sølvvinder fra München. Men nummer 7 er det Ronnie Curry i USA, der stod en tur ude i barrieren i sit første heat og står på 0 point. Ronnie Curry har altså problemer med at styre de mange hestekræfter. Ingen tvivl om, han er talentfuld, men overvurderer sine egne evner en gang imellem, og det giver altså nogle karuselture. Og det han laver her, det er ikke at feje banen rent, det er der maskiner, der gør. Ronnie Curry prøver, som alle kørerne gør ved start, at få det bedste bid. Mærker lidt på belægningen på slaggerne. Hvor får jeg bedst bid? Hvor står jeg bedst fast? Ude til venstre i billedet er det med den gule hjelmfarve Simon Wick.
Så er det i hvidt Curry USA, og så er det langbanespecialisten Karl Meyer, som bestemt også skal køre Speedway, som er i blå hjelmfarve. Og de tre jagter Hans Nielsen, meriterende verdensmester, tredje gang Hans Nielsen vandt den individuelle titel jo, da det lykkedes ham at komme til tops i München i lørdags. Men læg mærke til Simon Wick i den grønne køredragt på yderbanen. Hans Nielsen får en god start, men Simon Wick kommer der. Simon Wick på ydersiden af Hans Nielsen. Så mister Simon Wick bidet, og i stedet for er det Ronnie Curry, der kommer indenom. Hans Nielsen forrest, Ronnie Curry, og det er Simon Wick. Jeg vil være vist på, at Simon Wick vil slå sig hårdt for at få andenpladsen. Her angriber han Curry. Meget hård kamp om andenpladsen. Stadigvæk amerikaneren efter Hans Nielsen foran Simon Wick. De sidste 300 meter af banen her i Vojens. Hans Nielsen har plads og tid til lidt artisteri og lidt show. Det hører også med. Og Simon Wick kommer ikke op, og det bliver 3 point til verdensmesteren, det bliver 2 point til Ronnie Curry i USA, og det bliver 1 point til VM-sølvvinderen Simon Wick, holdkammerat med Hans Nielsen i Oxford. Og læg nu mærke til starten til Simon Wick ude fra yderbanen. Hans Nielsen i rød, det er lige efter bogen, kører godt ud i banen, men se, der er Simon Wick faktisk foran Ronnie Curry. Men så kører Hans Wick lidt ud i banen, og det giver plads i den hvide hjelmfarve til Ronnie Curry, der straks ser hullet og går indenom Simon Wick. Et bevis på, at Ronnie Curry har altså talentet og evnerne for at køre Speedway. Men man trænger jo også i amerikansk Speedway til et nyt stort navn efter legendariske Bruce Penhall. Hans Nielsens mekaniker skubber her verdensmesteren i gang. Han skal på yderbanen her i Heat 9. Men netop før Heat 9, ja, der har alle kørerne været ude 2 gange, og stillingen er denne. Så der er close race. Der er lagt op til en virkelig spændende afslutning. Det er sådan, at alle kørerne skal ud 5 gange her i Se og Høres VM-revanche. Med blå hjelmfarve er det Roman Matosek, der har gjort det virkelig godt, som han altid gør i Vojens. Meget populær er Tjekkoslovakken her. Han har lavet 5 point i aften, altså kun sat en enkelt pind til. Jeg skal måske lige sige, pind, det er speedway-slang. Det er det, alle speedway-kører og tilhængere siger for point. Men altså, Roman Matosek har sat en enkelt pind, point om de vil, til og har 5 point. Jan Stegmann på inderbanen i rød hjelmfarve har 3 point. Og så har Simon Cross 4 point, kan absolut også nå at blande sig i kampen om de 250.000 kroner, som der rent faktisk køres om i aften. Den største præmiesum, der nogensinde har kørt om på dansk grund. Og dem kunne man her i billedet, Hans Nielsen, godt tænke sig nogen af, selvom der kom jo pæne beløb ind på bankbogen efter VM-triumfen på det olympiske stadion i München. Men de fyre her, ja, de lever af det, og hvem vil ikke gerne have en lønforhøjelse? Klar til Heat 9. Dyb koncentration, Hans Nielsen på yderbanen. Klarer han også den? Ja, det gør han. Hans maskiner, de går bare perfekt i øjeblikket. Mand og maskine går op i en højere enhed. Men der er hård kamp ned i rækkerne. Det er i øjeblikket Matosek igen på en anden plads. Flot kørt af Tjekkoslovakken. Så er det Jan Stegmann, der kæmper hårdt med Simon Cross om tredjepladsen. Det er Stegmann i øjeblikket på tredjepladsen. Der i den røde hjelmfarve. Og i front her har vi stadigvæk Hans Nielsen. Han er helt urørlig. Der er afstanden ned til de 3 andre. Og det er Matosek, Stegmann og Simon Cross. Men se på det billede der. Så i afstanden. Der er klasseforskel. Hans Nielsen laver showtime her for de omkring 10.000 tilskuere i Vojens. Det skal man jo også være en fremragende speedway-kører for at kunne. Men forhjulet først løftet i triumf. 3 point til Hans Nielsen her i Heat 9. Og der var
2 point til Roman Matusek. Det bevarer spændingen i toppen. Kommer Matusek op på 7. Hans Nielsen har 9. Der var 1 point til Jan Stegmann og 0 til Simon Cross. Men se her, hvordan Hans Nielsen, vi så ham før fra inderbanen. Der højre ben op, skærer han ind. Og der er jo slet ingen tvivl der. Der er luft ned til de andre konkurrenter allerede Nielsen, inden Nielsen er ude af første sving. En uhyre overlegen magtdemonstration. Og nummer 2 og 2 point, Roman Matusek fra Kæleborg. Nummer 15 er Karl Meier fra Vesttyskland. Han står kun på et enkelt point her efter 2 heat. Han skal ud i heat 10, og der skal han møde blandt andet med den røde hjelmfarve Troy Butler fra Australien, de lige fik et glimt af. Så skal han møde Brian Carger her i gul hjelmfarve. Og den sidste og fjerde mand, vi skal præsentere i dette heat, ja, det er inde med den blå hjelmfarve på bane 2. Erik Gundersen står på maksimum point og jagter altså Hans Nielsen, som har 9 efter sine 3. Det kræver faktisk, at Gundersen vinder også nu, for at bevare den helt tætte kontakt med Hans Nielsen. Og Gundersen er utrolig opsat på revanche i aften, og han er flyvende, den lille vestjyde. I onsdags på Cradley Heath, sin hjemmebane, ja, der satte han ny banerekord. Gundersen i blå. Og han styrer maskinen ud af første sving. Suverænt. På andenpladsen er det i øjeblikket, så er det Troy Butler. Så er det Brian Carger, prøver at komme forbi Butler, og han gør det. 2 danskere på førstepladsen i øjeblikket er Gundersen, Brian Carger, Troy Butler, og så Karl Meier har problemer med den forholdsvis lille bane her i Vojens. Der så bedst pas på de store sandbaner nede i Bayern. Til gengæld er denne bane god for Erik Gundersen. Det er hans favoritbane sammen med Cradley Heath, hjemmebane i Midt-England. Og det var en dybt skuffet Erik Gundersen, der var sent til sit verdensmesterskab i lørdags i München. I de næsten katakombagtige omklædningsrummer under det utrolig store stadion. Ja, der var der lidt vand i øjenkronen, da Erik Gundersen måtte sande, at han havde mistet sit verdensmesterskab. Så han er opsat på revanchen i aften, og her var der 3 point hjem på kontoen. Har nu efter 3 heat maksimum 9. I det her heat var der 2 point til Brian Carger fra Danmark, kommer op på 4. Der var 1 point til Troy Butler og 0 til Karl Meier. Så Erik Gundersen havde en lille smule problemer der, men får rettet cyklen perfekt op og glimrende ind i første sving. Der har Gundersen på det her tidspunkt fuld kontrol over hele feltet. Og der er det Karl Meyers maskine, der stejler, giver plads til C med den gule hjelmfarve. Brian Carger, der går udenom der. Og så tager Carger lidt senere Troy Butler. Det gør han nemlig her. Vi er nået frem til heat 11, hvor de især skal lægge mærke til yderbanen Kelvin Tatum. Står på 6 point efter 2 starter, og det skal man ikke være matematisk geni for at regne ud, at det altså er maksimum point. Tatum har været overbevisende i aften, føler sig også altid godt tilpas i Vojens, og vandt jubilæumsrevanchen sidste år her i Vojens. Kelvin Tatum, der var utrolig opsat på i lørdags, at det skulle være aften, hvor danskerne fik smæk. Ja, det endte med, at Tatum selv fik smæk i sit sidste heat, hvor han kunne have sikret sig en sølvmedalje, blev han diskvalificeret for at få se et styrt. Det er Jimmy Nielsen, der har problemer med sin maskine. Han er under 2-minutters-reglen, og den er der allerede tikket godt af, men jeg tror, Jimmy Nielsen når at komme op. Det gør han. Skal vi lige tage hurtigt, hvem der er med her i øvrigt. Ole Hansen, Danmark i rødt. Jimmy Nielsen, Sverige i blåt. De har det her. Simon Wick og Kelvin Tatum. Og så kommer Jimmy Nielsens mekaniker. Jeg tror, der begynder sekunderne at tikke.
fik lige en omdrejning, og Nielsen er klar. Men Kelvin Tatum, truslen mod Erik Gundersen og Hans Nielsen. Yderbanen i gul, Kelvin Tatum. Kelvin Tatum hænger på og kommer forbi. Flot. Nede bagved går Simon Wick nu forbi Jimmy Nielsen. Jimmy Nielsen fik afvist i sidste øjeblik. Rækkefølgen Kelvin Tatum, Jimmy Nielsen, Simon Wick, Ole Hansen. Tatum, der jo sluttede som nummer 5 i VM-finalen med 10 point. Så har Simon Wicks maskine sat sig ud. Simon Wick er ledet på en sidste plads, tømmer rundt som en 500, imens Tatum får 3 point. Der er 2 point til Jimmy Nielsen og 1 point til Ole Hansen. Og dermed holder Kelvin Tatum helt trit med de 2 førende danskere. Nu har Gundersen, Hans Nielsen og Kelvin Tatum efter 3 heat alle maksimum point 9. Erik Gundersen, 3 heat uden pointtab. Nu kan det næsten ikke undgå at blive en superfinale i det sidste heat. Nej, nu har vi godt nok et heat inden det, men det er helt sikkert, at afgørelsen vil falde i det 20. heat. Vi har 3 kører med maksimum point i øjeblikket, og det ser ud til at blive en spændende afgørelse på løbet her. Men forinden skal du ud og køre mod Matusek, og ham er du ikke så glad for? Ja, han er en farverig kører, og der plejer at ske mange spændende ting, når man har Roman med sig ude. Han forstår ligesom at sætte lidt kolorit på sporten og lave nogle lidt hasarderede ting ind imellem, men jeg håber, jeg kan lave starten på ham på yderbanen. Jeg har nok en god position på yderbanen til at kan køre rundt om ham i første sving. I det sidste heat med Hans Nielsen og Tatum, der er du den, der har det eneste spor i E3. Er det en fordel på den bane? Det er det nok ikke lige, som banen er i øjeblikket. Jeg kunne godt tænke mig at have været lidt længere ude i banen og starte, men det er lodtrækningen, der afgør de ting. Jeg vil bare håbe, at jeg laver så god en start, at jeg kan komme rundt ved inderkanten igennem første sving, uden at blive presset ind af de udefra kørende. Og din motor holder? Ja, det håber jeg. Nu må vi se. Den er gået godt indtil nu, og jeg må håbe, at det holder. Og her er stillingen i VM-avancen efter 12 heat. Alle kørerne har været ude 3 gange, og de tal taler for sig selv. Total spænding i toppen. Hans Nielsen, Erik Gundersen og Kelvin Tatum, alle på 9 point. Og i blå hjelmfarve her er det Troy Butler, Australien, klar til 13. heat. Han har 3 point her i det der løb. Men her er manden, de skal lægge mærke til med nummer 14, Englands Kelvin Tatum. Maksimum point efter sine første 3 heat. Kørerne skal som sagt ud i 5 heat, og Kelvin Tatum står altså rigtig godt. Samme pointtal som Gundersen og Nielsen. Og her er baneinddelingen til heat 13. Ronnie Curry fra USA, der også har gjort det godt på inderbanen. Troy Butler, Australien. Og så er de 2 englændere, Kelvin Tatum og Simon Cross. Men hold især øje med Kelvin Tatum i hvid. Og Tatum kommer flot fra starten. Klart i spidsen for en Ronnie Curry i USA. Det er Kelvin Tatum, Ronnie Curry. Så er det Troy Butler på 3. pladsen. Kelvin Tatum, Ronnie Curry, Troy Butler og Simon Cross helt nede på 4. pladsen. Tatum, 25-årig, kører fra Coventry til daglig ud for de sidste runder. Så har Kelvin Tatum sikret sig 3 point mere, og har altså maksimum point før sit sidste heat, hvor han skal møde, ja, hvem tror de? Erik Gundersen og Hans Nielsen.
se her, hvordan Tatum med den hvide hjelmfarve helt perfekt skærer ind foran de to kører på inderbanen. Og mens de begge to har problemer, især Troy Butler med den blå hjelmfarve, ja, så har Tatum fundet det rette spor, går flot rundt og sikrer sig de 3 point her i VM-revancens Heat 13. Heat 14, der skal de møde Hans Nielsen, verdensmesteren. Han har yderbanen denne gang. Gul hjelmfarve, Hans Nielsen, 29 år. Med rød hjelmfarve er det Brian Carter. Har været ustabil i aften, som han har været i stor del af denne sæson. Startede jo så virkelig med en kanonstart, gjorde Brian Carter. Men har været lidt svingende i sine præstationer. Måske kører den unge mand lidt for meget. Han er jo som sagt med i 4 ligaer i Vesttyskland, Sverige, Danmark og England. Og blandt andet Hans Nielsen har sagt, at det er der ingen kører, der kan holde til. Vi kører rigeligt en dag, men Carters program, det er alt for meget. Det vil give nogle nedture. Og man må sige, at verdensmesterens spot-om har været helt rigtigt, for efter en meget flot sæson, hvor Brian Carter blandt andet vandt guldbarløbet her i Vojens og klarede sig flot i den danske VM-kvalifikation. Ja, der havde alle regnet med, at han skulle spacere sig igennem den nordiske finale, en videre vej mod München. Men Brian Carter slog ikke til i den nordiske finale og gled meget skuffende for ham selv og for hans tilhængere ud. Her har vi inddelingen til Heat 14. Rent dansk heat, som de kan se. Brian Carter, så er det Bo Petersen, veteranen, så er det Ole Hansen, amatøren, og så er det verdensmesteren Hans Nielsen. Og der er jo faktisk lagt pres på Hans Nielsen, hvis han vil have sin del af kagen af de 250.000, der køres om for, som de så i heatet lige før. Ja, der vandt Kelvin Tatum igen og har nu 12 point inden det sidste heat. Så Hans Nielsen skal faktisk have 3 point også her for at stå rigtig godt rustet før mødet med Tatum og Gundersen i aftens 20. og sidste heat. Og hvis der er en, der kan drille Hans Nielsen, ja, så er det Brian Carter på inderbanen med den røde hjelmfarve. Så hold øje med gul her og rød. Så går startsnoren, og Hans Nielsen kommer igen først fra start. Og det er Bo Petersen, kæmper hårdt med Brian Carter om andenpladsen. Men Hans Nielsen til Sydland er helt berørligt, fortsætter stilen fra det olympiske stadion i München. Det er 31-årige Bo Petersen, der ligger til at score 2 point, men Carter kæmper hårdt for at placere Bo Petersen nede bagved. Stadigvæk Nielsen i sin velkendte, elegante stil. Så kommer Carter i den røde hjelmfarve, sætter et hårdt angreb ind der. Og der er han gået forbi Bo Petersen. Bo Petersen i den blå prøver at svare igen. Og foran er Hans Nielsen stået afsted, der er ikke mere kamp. Kan Bo Petersen nå at gå forbi Carter her? Det tror jeg ikke. Gør han ikke. Bo Petersen på et sidste desperat angreb, men det bliver rækkefølgen Hans Nielsen, Brian Carter og Bo Petersen. Så nu står Hans Nielsen og Kelvin Tatum på begge maksimum point før deres sidste heat, hvor de møder hinanden. Og Erik Gundersen, som vi skal se i det næste heat. Se, hvordan Hans Nielsen kommer flot ud fra yderbanen. Jeg skal så skynde mig at sige, at det er ikke noget handicap i aften. Faktisk er de to yderbaner, bane 3 og 4, de baner, der er bedst bid på i aften her på Vojens Speedway Center. Men Hans Nielsen har jo vist, at han kan tage starterne fra ligegyldigt hvad for en bane han har. Her gjorde han det altså fra yderbanen. Erik Gundersen skal ud i heat 15, og han skal møde Roman Matusek, og han skal møde Simon Wick. Andy Smith skulle have været med her, men er som sagt ikke med i aften, og derfor er der kun 3 kører i dette heat. Og Erik Gundersen har kunnet stå i ryttergården og se, at sine 2 værste konkurrenter i kampen om de mange penge her i Vojens, i kampen om prestige ved at vinde VM-revancen, ja, der er der kommet pres på ham for Hans Nielsen og Kelvin Tatum. De vandt begge deres 4. heat og står nu på maksimum point. Vinder Erik Gundersen her, så har vi en ønskeposition før finalen. 3
kører på maksimum point. Men det er bestemt ikke noget let heat, at Erik Gundersen skal ud i. Han skal op mod Simon Wick, VM-sølvvinderen, som ganske vist har været lidt svagt kørende i aften, men være vidst på, at så vil Simon Wick forsøge at revancere sig, og måske ser denne mand, Roman Matusek, som altid velkørende på Vojens, står på 7 point, og med en sejr her, ja, så kan Matusek stadigvæk nå at blande sig. Roman Matusek, født i Tjekkoslovakiet, men kører for den britiske ligaklub Coventry. En kører, som Erik Gundersen ærligt talt har frygtet lidt tit og ofte. Han siger, at Matusek er en farlig mand. Erik Gundersen dybt koncentreret ved at gå i tapen der, men kommer klar igen. Og det er Simon Wick først ind, kommer Erik forbi ham, hænger på ydersiden. Får Erik bid. Det er Wick stadigvæk i front, men der er deklareret omstart. Erik Gundersen og de 2 bogstaver V og M med i programmet, så er det åbenbart ikke lige dig i år i hvert fald. Hvad skete der? Jamen, der sker det, at jeg må have været en lille smule for ivrig på startstedet. Jeg holder lidt for tæt på startsnoren. Og da det grønne lys kommer på, hvor vi drejer omdrejning op på motoren, der kryber cyklen lige 1 centimeter frem, og jeg rører startsnoren og bliver udelukket. Som efter det reglement, vi kører under, der bliver vi udelukket ved at berøre den. Men en ærgerlig situation for mig, synes jeg. Men nu er der noget ved at køre det sidste heat imod Kelvin Tatum og Hans Nielsen? Ja, det er der selvfølgelig, er der det. Jeg må ud og vinde det sidste heat, og så forhåbentlig lave 12 point og se, om det er nok til at komme på med på billedet. Det er bare lidt ærgerligt, fordi det var et heat, som jeg skulle have vundet ude på yderbanen, og det er lidt ærgerligt. En skuffet Erik Gundersen, og det forstår man så godt. Grunden til skuffelsen har de blandt andet her ved stillingen efter 16 heat. Erik Gundersen bliver stående på 9 point, var han ikke blevet udelukket, da han var, ja, man kan næsten sige punch drunk i tårne, i startsnoren i hvert fald. Ja, så havde han haft 12 point i kassen også, ligesom Hans Nielsen og Kelvin Tatum. Men sådan skulle det ikke være. Her var vi klar til heat 18 med den hvide hjelmfarve. Stortalentet Jimmy Nielsen fra, Ronnie Curry fra USA. Og han skal op mod Jimmy Nielsen fra Sverige på inderbanen, Brian Karger, og på yderbanen Roman Matusek, der stadigvæk er helt med fremme med 9 point. Lad os se, hvad Matusek kan lave her i den gule hjelmfarve. Ikke godt fra start fra Matusek der. Det er Jimmy Nielsen, der har taget føring, så prøver Matusek indenom lige ved at køre tværs over grønsværen. Men det lykkedes ham ikke i første omgang i hvert fald. Det er stadigvæk Jimmy Nielsen foran Brian Karger. Jimmy Nielsen, Brian Karger. Så er det Matusek, der kæmper om tredjepladsen med amerikaneren Ronnie Curry. Jimmy Nielsen, Karger, Matusek. Og 1 point til Matusek her. Ja, det er ikke nok til, at han kommer med helt i top. Ude på sidste omgang, Jimmy Nielsen fra Sverige kører for Swindon til daglig. Jagtes af Brian Karger. Blå hjelmfarve, men det bliver Jimmy Nielsen Sverige, det bliver Brian Karger. Og så bliver det et enkelt point til Matusek, og der er 0 point til Ronnie Curry fra USA. Og dermed slutter Roman Matusek på 10 point. Vi får lige starten igen her. I slow motion. Jimmy Nielsen kører flot ud i banen der, så forsøger Karger i den blå indenom, men straks går Jimmy Nielsen ned og lukker af igen. Se der, Matusek i den gule hjelmfarve havde forhjulet helt inden for den hvide streg. Det er tilladt, men Matusek fandt ikke noget bid og glider tilbage på tredjepladsen. Her har de manden Erik Gundersen, der igen må konstatere, at det løb her har han endnu aldrig vundet. VM-revancen her på Vojens Speedway Center, ja, manden har jo vundet alt. Den har han aldrig vundet i de 15 år, man har kørt det. Utroligt, men igen var det et dumt uheld, der for anden storløb i træk satte en stor bræt stopper for Erik Gundersens forhåbninger. Så i stedet for kan vi se frem til en spændende duel mellem sidste års vinder af VM-revancen, Kelvin Tatum, og manden her i billedet, verdensmesteren, den nybagte verdensmester, 29-årige Hans Nielsen. Og Hans Nielsen, ja, han jagter jo revanche fra sidste år, hvor det netop var Kelvin Tatum, som slog Hans Nielsen her i VM-revancen i Vojens.
Men ellers har Hans Nielsen sat sig suverænt på VM-revancen i Vojens. Han har vundet den ikke mindre end 5 gange i de sidste 7 år. Her er fordelingen. Fjerde mand er Per Jonsson på yderbanen. Jeg tror ikke, at han kommer til at blande sig så meget, og gør han det, ja, så har det ikke den store betydning. Han har kun 4 point. Nej, det er en duel mellem Kelvin Tatum og Hans Nielsen. Her har de to. Kelvin Tatum, ryg nummer 14, blå hjelmfarve, og Hans Nielsen i hvid. Men ingen tvivl om, at Erik Gundersen vil vise, at det kun er et dumt uheld, der satte en stopper for ham. Og slog Hans Nielsen her i det sidste heat, ja, det vil give lille Gundersen stor, høj tilfredsstillelse. Her Hans Nielsen. Dyb koncentration før starten. Kelvin Tatum er lidt af en hård hund. Han røg voldsomt af banen, da han kørte i onsdags, men har vist suveræn kørsel i aften. Hans Nielsen, Kelvin Tatum, maksimum point. Men watch Erik Gundersen på inderbanen. Så er der sekunder til starten. Går den. Hvem er først nede i det afgørende første sving? Det er Gundersen, der er trafik dernede. Og hvem snyder dem alle sammen indenom? Det gør Per Jonsson. Men Hans Nielsen har taget teten foran. Det er Hans Nielsen, så det er Erik Gundersen, der har svaret godt igen. Lukker af der for Kelvin Tatum. Det er Hans Nielsen, Erik Gundersen, Per Jonsson. Hvis ikke Kelvin Tatum, han er ved at passere ham nede bagved. Men Hans Nielsen presses nu Erik Gundersen indenom. Det er virkelig godt kørt af Gundersen, for han var langt efter Hans Nielsen på et tidspunkt. Nu prøver Erik Gundersen indenom igen. Så vil det være første gang i mange, mange år, hvis der er nogen, der passerer en Hans Nielsen, som er kommet først fra start. Lad os se. Erik prøver at give igen herude på sidste omgang. Han var lige ved at finde det rigtige middelfører. Men så mangler Hans Nielsen en halv baneomgang, så kan han konstatere, at ikke nok vandt han VM-finalen. Han vinder også VM-revancen og sætter en dyb streg under sit format. 20. og sidste heat her, det blev Hans Nielsen, slutter på maksimum point. Det blev Erik Gundersen, der fik de 2 point. Så var det Per Jonsson, der fik et enkelt point, mens Kelvin Tatum fik 0. Og lad os se starten her. Der er rigtig meget trafik dernede i det første sving her. Hans Nielsen giver Kelvin Tatum et svej der med skulderen, men absolut ikke noget ulovligt. Og Gundersen mister lige noget bid der. Det benytter Per Jonsson på inderbanen til at drifte udenom. Og så går Hans for bid der og går hele vejen udenom på yderbanen. Og det er suverænt flot kørt af Hans Nielsen. Men så de der igen, hvordan i rød hjelmfarve Erik Gundersen svarer tilbage, får så lukket af for Kelvin Tatum og kan koncentrere sig nu om jagten på Hans Nielsen. Gundersen var tæt på, gav de 10.000 tilskuere et meget flot afsluttende heat her, men med den rigtige vinder, det må man konstatere. Se her, der har vi, hvor Erik Gundersen først presser Kelvin Tatum ud her. Perfekt broadside, så er der lukket af der, og så vender vi styret om lidt der, og så er det på jagt efter Nielsen. Men han kunne ikke nås. Den 29-årige nordjyde satte trumf på, vandt VM-revancen, som han vandt den i samme stil. Han vandt jo i München med maksimum point, og det gjorde Hans Nielsen igen i aften. Hans Nielsen, hvis konkurrenterne møder dig på gaden, så kan de jo snart ikke kende dig, for de ser kun ryggen af dig efterhånden. Nej, det ved jeg nu ikke, men jeg synes, det er dejligt at vinde igen i aften, ligesom for at bevise, at det jo ikke bare en tilfældighed i München. Og det gik jo godt igen med 5 kanonstarter, så det er dejligt, når man gør det sådan. Du er ikke bange for, at folk vil sige, at året 89, det var der, hvor Hans Nielsen vandt VM og VM-revancen, fordi Gundersen, han var uheldig? Nej, det synes jeg ikke, fordi nu er det ikke bare uheld nu, med at han bliver diskvalificeret. Vi fik at vide inden løbet, at hvis vi kørte i snoren, så bliver det diskvalificeret, hvis bare du rørte den. Selvom jeg nok, jeg synes, på en måde har jeg alligevel ondt af Erik, fordi han rørte kun lige ved den, og det er den samme regel, man kører med i England, og fra 91 så kører man også med den i VM-finaler. Og jeg synes, den er lidt for hård, fordi det ødelægger lidt af et racer nu som i dag, hvor Erik kan blive diskvalificeret, så jeg håber, at vi kan få det lavet om. Nu virker det fantastisk godt i München, fordi der fik man at vide, at man må røre snoren en gang, og hvis man gjorde det igen, så var man diskvalificeret. Så har man i det mindste en chance, men jeg synes, det er lidt for hårdt. Ja, det var lidt for hårdt, sagde Hans Nielsen sympatisk om ærkerivalen Erik Gundersen. Udtur igen for Gundersen, men det kan bestemt ikke rokke ved manden her, Hans Nielsens triumf. Han gjorde det suverænt, som han gjorde det i München. Maksimum point, 5 flotte starter, 5 sejre.
Her har vi de 3 første i VM-revanchen. Hans Nielsen, suveræn vinder. Nummer 2, Kelvin Tatum. Og Erik Gundersen, smile var lidt anstrengt, på en 3. plads. Men med billedet er det en Hans Nielsen i triumf, så siger vi Nick Horup tak for nu.